Spot Festival er virkelig lækkert, fordi der er så meget forskelligt, og at der er sådan en plads til, at man kan gå rundt og hygge og gå ind og høre en masse forskellige bands. Gå på opdagelse. Gå på opdagelse. Ja. Der er meget diversitet. Jeg hørte Aarhus Jazzorkester i går, tung rock i formiddags. Der er god stemning også. Ja, ja, alle går og hygger sig. Folk er glade. Øllen er god. Ja. Øllen er god. Skål! Ja.